Hej og velkommen til den her video. I dag der er Rasmus, jeg er taget ud i Skyggehale. Ja. Og vi vil gerne lave sådan en lille video til jer. Catch and clean and cook, som Rasmus han kalder det. Ja, catch, clean and cook. Fang, rens og tilbered. Ja. Helt på basis. Altså det her, det er så alle kan følge med. Men I kan følge med og se, hvordan at, det nu går. Ja. Og den første fisk er selvfølgelig altid vigtig. Ja. Du skal heller ikke gå mere end... klokken. Lige godt 20 minutter. Med et løst hængende gummidyr i overfladen næsten. Så kom den her. Sort-gul booby worm. Jeg har også misset et par stykker, men nu er den første i sækken. Ui, jeg havde en, der gik efter den. Og Morten fisk. Hey, ja. Var det på sort? Jeg tager skift over til sort lys farve. Ja. Bare løs flydende. Ja. Tak. Fin fisk her på på booby worm. Der er en fisk hernede foran. Øj, det var tæt på. Nej! Sådan en langsom dalende gummidyr her. Og nu er den så lige rundt ned i krogen. Jeg har ikke baithuller på den. Sådan en langsom dalende gummidyr her. Hvor det eneste vægt, der er, det er krogen og svivlen. Så den hænger egentlig bare fuldstændig passivt. Den her kommer fisk der. Kommer et par fisk derude. Det har skidt en 3 fisk nu. Og jeg ved ikke, hvor mange hook jeg har. Så kommer en fisk derude også. Se om den må have det. Det vil den. Der var den! Nej, jeg smutter den. Det er også, hvad der sker. Det var en god fisk. Det vigtigste til at fiske, det er polbriller. Fordi så spotter du fisken, kaster til den, og så reagerer den ikke. Så finder du en ny fisk. Der kommer en fisk hernede foran. Så. Den kommer op. Ej, den slog fra. Prøv at finde en ny fisk. Der kommer en fisk derude. Den går op. Og igen så sidder. Kommer en fisk derude også. Den går op. Der tog den. Yep. Nej! Det er satanemt giftigt det her. Så laver vi lige en fræk en her. Jeg har sådan en stor boks her. Jeg har sådan en lille bødt gummi her. For jeg ikke skal slå rundt på boksen her. Alt for meget. Så tager jeg gummiet. Så finder vi det. Det vi tror på. Sort, gul, grå og rød prikker. Grøn, orange. Sort, grøn. Hvide klovn. Sidst, men ikke mindst. Brown pellet. Brown pellet! Så lukker vi den. Og så går vi i gang. Det kommer der ikke mere. Blå rykket saten. Den sidder perfekt, den er. Siger jeg, så smutter den. Er det ikke, som man plejer at sige? Der smutter den. I nettet.
Rasmus her, han vil vise, hvordan han renser en fisk. Ja, og så tilbereder vi den bagefter over Kasper Borghed. Start nede på gattet, ikke? Kør lige stille op. Dertil, cirka. Så har vi min savkniv her. Kør ned. Dertil cirka. Tag fat her. Så rykker jeg bare det helt ud. Så har du hovedet. Indvold. Så har man både fodsækken her og på ryggen. Den åbner man lige. Sådan her. Så kunne man tage sin tommelfinger, men jeg tog lille mors ske med derhjemmefra, så det var lidt nemmere. Og så er den klar til at beskylde. Men det bliver ikke meget mere rent, det her. Så kunne man gøre sådan her også. Og afskælde. Afskælde, ja. Det er der nogen, der gør. Det er nogen, der gør. Men er det nødvendigt? Nej, det er det ikke. Ikke til at ryge? Ikke når man ryger, nej. Nu gør vi det. Nu gør vi det. Den rensede fisk har vi lagt på resten. Så har jeg taget salt med, noget groft salt med hjemmefra. I det her tilfælde er det det eneste, vi bruger til krydderi. Man kan også smide alt muligt andet på, hvad man lige føler for. Så får den noget salt på toppen. Sådan der. Får lige lidt hernede i, hvor halen også er. Får den lidt herinde i. Så man kan salte den, som man gerne vil have det. Altså, det nogle kan godt give rigtig meget salt, andre lige sådan lidt mere. Går det der salt virkelig så meget ind i kødet, eller hvad? Ja. Man kan også, nu har vi så gjort den hurtigt i dag, man kan også, hvis man fanger en fisk, så rense den med det samme og salte den og lægge den til side, indtil at saltet det er trukket ind i fisken. Og så har vi noget standard husholdningssprit. 93%. Der kan I se, der ligger en rest nede i. Så fylder man den op, indtil resten den bliver dækket med husholdningssprit. Sådan der. Ja. Så er man forsigtig. Og sætter den i. Og man gør det selvfølgelig også med den anden. Det er det der net, der er dernede i. Ja, sådan der. Og sætter den i. Og dem der er her. Dem kan man lukke, som det er alt afhængig af, hvor meget varme man gerne vil have på det. Tid så kører jeg den egentlig bare gerne til at starte med helt åben. Dem her de er med til, at man skal, hvis man føler, at fisken er færdig før tid, så ligger man bare på, så slukker den ilden. Kvæler den ilden. I dag der tager vi det fine bøgsmuld. Så har vi den ovale cirkel, der er hernede. Den fylder man op med smuldet hernede. Fordi det er der, brænderen de er inde under. Jeg kan godt lide, at den lige er sådan dækket herinde. Den cirkel, der er her i midten. Får man lige det fordelt godt ud. Sådan. Drypbakken. Det her er alt fedtet fra fisken, det ryger ned på. Ja. Den ligger med indover. Så er alt røgen, det kommer ud rundt om og indom. Og der kan jeg godt lide at lægge noget sølvpapir på hernede, fordi at når fisken den bliver røget, så drypper den jo med alt fedtet. Den ryger så ned på sølvpapiret i stedet for. Så tænder vi for gassen, som du det lige. Der er gang i hvert fald. Det er ikke nemt at se, hva'? Det brænder rent. Og gang igen. Så tager man selvfølgelig sin ryger. Man kan lige være sikker. Der er gang i begge. Og sætter ind over. Sådan der. Så er låget. På nogle rygeovne, der er der også sådan en temperaturmåler. Det har jeg ved den her. Ikke fordi jeg bruger den så frygtelig meget, men den er der. Sæt den ned over. Og lukker til. Og på toppen her, der sidder der sådan en her. Den er alt afhængig af, hvad farven er. Det kommer an på, hvad rygeovnen det er. Det er røgsmagen. Vi kan vælge at... Når det begynder at komme rigtig meget varme i smuldet indunder, så begynder der at danse røg ind i rygeovnen.
Hvis du lukker den, jamen, så kommer der rigtig meget røgsmag på. Så kan der også rigtig meget varme, og der kommer rigtig meget røgsmag på fisken. Hvis du åbner den en lille smule, så aftager røgen selvfølgelig, så der ikke er knap så meget. Det er jo den første video, vi laver det her. Hvis vi skal lave nogle flere af de her catch cooking her, så prøv lige at skrive det i kommentarfeltet, så ser vi på det. Så laver vi sådan noget. Sjov spas. Sjov spas, ja. Så er den slukket. Rygningen er over. Stadig varm, inden vi kan se, der ryger stadigvæk ud af den her. Nu ser vi, hvordan det færdige resultat ser ud. Noget, man også skal tjekke på, at I er færdige på, det er simpelthen at trække den her ud. Der sidder ren kød der. Den er god. Den er rigtig god. Nå, fisken er tilberedt nu, som I kan se, foran den her. Sådan her. Nu vil vi putte den. Jeg har taget noget franskbrød med hjemmefra. Ikke noget hjemmebagt, men hjemmebagt. Så topper vi lige med noget citron. Den billige hurtige her. Så har jeg så glemt mayonnaise til det, men den kan man også lige dyppe ovenpå eller noget dildressing. Det er op til en selv. Men nu prøver vi at se, hvad der er for noget af det her. Der kan godt være ben i. Kan det godt være ben i? Ja, det må du gerne spise morgen. Er det godt? Det er faktisk mega godt. Så vi lige toppe den med noget citron her. Det er så meget. Nå. Så er der vel kun en måde at sige skål på, det er... Skål. Håber, ja. I synes, det var sjovt at filme med. Ja. Ja, god appetit. Det er sødt. Det er også en fed måde at slutte en fisketur af på. Ja. Fejl er også godt. Det tager bare lidt længere tid. Altså. Men det er det, jeg siger, at man grænser med det samme, og så lader den ligge. Og så efter en halv time, smider i rygeovnen og stadigvæk fisk. Du spiser for. Jeg kan ikke lide det op langs ryggen. Jeg skal alligevel hjem og ryge ind mere, så det er fint nok. Filmer den? Ja, den filmer. Fedt. Nå.